Ja, jeg er jo i gang med den ultimative grønlandsoplevelse. Jeg har længe. Så fandt det dejligt med sne, og nu fryser det 27 grader. Solen skinner fra en skyfri himmel. Og jeg har lavet aftale her med Mads Ole, at vi skal køre en tur i hundeslæde. Og det er jo det rigtige Grønland, det her. Da vi havde kørt en times tid, blev vi indhentet af de her hunde. Det er to af byens drenge, der er ude at køre med deres seks hunde. Jeg kan lige mærke til, hvordan førerhunden hele tiden orienterer sig ved siderne for at styre på kroppen. Det er meget, meget fascinerende. Jeg kan også lige mærke til de smukke klipper i baggrunden. De er meget, meget specielle. Der er den pause, og Mads Ole, han skal lige have organiseret skavlerne, og hundene skal kaldes til orden. De kæmper jo om magten konstant, så er der slagsmål om, hvem vi bestemmer. Og det var jo en fantastisk dag med høj, høj sol. Men alligevel, det frøs altså 27 grader, og det betød, at jeg har taget så mange billeder og videoer, så mine fingre de var stivfrosne, da vi nåede hertil. Så der blev desværre ikke flere billeder ud af den tur, men det var også helt utroligt dejligt og smukt. Og tak til Mads Ole og hans 14 hunde for en ultimativ sledetur. Det var så skønt.